Så er der god tid. Ingen fuld fart. Kender jeg ikke andet. Kirsten, kommer du hen og holder ved os? Ja. Bare akvatte det der. Ja, de er sindssygt latte. Kig på hænderne. Hvad så det, når jeg skal hoppe ud over? Kirsten, kan du ikke have det her over på den anden side, så den er stabil her? Ja, prøv at stille lige et øjeblik. Så får du lige noget stabilitet, så tror jeg. Er der ikke nogen, der kan holde i den? Det kan være, at en eller anden, der står ned. Vi går hen og tager den der. Camilla, gå lige stille et øjeblik, Tina. Ja, smag på det ærgerlige stykke. Ja, da du forbi mig, er du forbi ærgerlige stykke. Så har du stykke. Sat mig langt ned her. Ja, Vi får lige en op til at lave noget over i den anden side. ja, det er godt. Flot, Tina. Kæft, det er sejt. Det der, det er fint, det er sejt. Ryster det. Er det nogen i det? Det er okay. Det er godt. Jeg er mest bange for, at mine fødder de flyder. Ja. Så fanger toget der jo. Du er jo i en bare. Er der nogen, der får taget billeder af det her? Hun er helt vildt sej. Stine tager billeder. Er det nogen, vi lægger, er det ikke nogen, du mailer ud, eller lægger i en Facebook-gruppe, eller et eller andet? Både før og efter bryllup eller hvad? Blå mærker. Det er så sejt, det der. Ja, det går ret godt. Er det noget, at det kan holde 6 ton, det der tog, eller sådan noget, ikke? Nej, kun 2200 kilo. Og så er det godt nok. Fuck! Der er langt op til den der klokken. Jeg tror altså ikke, det er så langt som det. Ej, hvor er du sej. Det ser Hold kæft, du er sej. Det er jo høje trin der til sidst, hva'? Det er fordi, de er helt vildt dyre, de der brædder. Nå ja, det var det, det var. Sejt. Super. Fucker. Ej, ja. Det sidder løs. Ej, I kunne altså godt lave de trin lidt bedre, hva'? Sådan der, så op på den øverste. Sådan der. Bare for en Kæft, du er god, mand. Er det en overenskomst? Så tager du fat i det sorte tov. Ja. Jeg er klar. Du kommer. Hvad skal jeg gøre? Du hopper bare. Skal jeg bare hoppe? Ja. Han griber, han har en bremse på. Ej, du er sej. Hold kæft, hvor er du god. Ej, hvor er du sej. Hvordan kan du bare sådan gøre det? Ej, du er god. Er du god? Det koster lige lidt at hoppe ud der. Synes du ikke det? Jo, ja, det gør det. Ja. Det er okay, det er det.